Er det ikke blå? Du skal bruge blå Chelsea. Når vi er tilbage, og ja. Du er stadig inde. Og du er stadig inde i gamet der. Hvis du kigger den her video lige nu, så skriv det med i commentsene, synes jeg, du skal. Og husk nu, hvis I kan lide mine videoer, så gå med og abonner til mig. Hvis I virkelig godt kan lide mig. Ellers så kan du bare like, hvis I er medlem. Så liker I bare. Jeg er ligeglad med, at nogen hader mig eller ikke. Altså. Hvad laver du, Chelsea? Jeg venter. Er det? Nej, du skal hente den blå tablet. Nej, du kommer ind nu. Kommer du igen? Jo. Det er min lille søsters tablet, den hun spiller på. Det er det, hun spiller Roblox. Hvad banker på at stå? Ikke noget. Der er ikke noget, der banker på at stå og se. Der er der ikke noget. Men jeg kan se nogen spiller. Stå med lige. Jeg går lige derover. Hvad mener du? Der er der ikke nogen. Men mig så nogen dumme. Stop med at lyve. Nu har jeg været det. Nej, Chelsea. Ja, tryk på mig. Og mit navn er altså ikke Kuya. Mit navn er Philip. Jeg godt vil vide det, men min lille søster. Skal jeg trykke på det grønne? Ja, tryk på en grøn. Og så skal du slikke på slikkepinden. Det var den. Kan du lide slikkepinden? Ja. Skriv, hvis I godt kan lide slikkepinden med i kommentsene. Vil jeg tage den? I pøvs ikke, hvis I ikke kan lide. Ja. Yes! Men... Det vil sige... Hvem vil I hellere kigge på, mig eller min lille søster? Mig. Nej. Mig. Ikke Mig. Jeg synes mig. Du er med i toilettet. Du skulle med i toilettet, og nu kigger de med mig. De kan ikke gøre noget ved, okay? Jeg stiller der. Ej, Chelsea, jeg ved, hvor du er. Stå stille. Ouch. Hej, Chelsea. Hej. Du må ikke kysse på mig. Ej, sgu da, du er dum. Jeg hopper. Hvor kommer du ikke ind? Du er lige der. Okay, du er inde. Men der. Jeg tror, jeg... Hvad man? Jeg er næsten... Likes. Jeg har... Oh my god, jeg har mange likes. Alle mennesker forkert. Hobby. Oh my god, du larmer. Jeg tror, jeg kan have her. Hvis I godt vil have nogle YouTuber-venner, så